Kvæsthusmolen er et eventyrligt sted midt i byen. Her kommer Københavns nye plads, der skal give mennesker gode oplevelser året rundt. Lundgaard og Tranberg er arkitekter på både parkeringsanlægget under Kvæsthusmolen og selve Kvæsthuspladsen ovenpå. Pladsen ved Skuespilhuset indrettes til sommeren med høj himmel og varme, men også til aktiviteter, når det blæser og er mørkt. Planlægningen begyndte i 2010, og alt skal stå færdigt i 2015. Der hvor vi står nu, det er ved rampen ned til det kommende parkeringsanlæg, som bliver udført i 3 etager. Og det er det første beton, som vi har støbt. Ellers nede i gruben i øjeblikket, så er vi i gang med at støbe bundplade, og så er vi i gang med de kommende 3 etagers høje væg, som så kommer til at danne den ydre ramme af parkeringsanlægget. Parallelt med det har vi udført de jordanker, som skal sikre anlægget mod opdrift efterfølgende. Og man kan sige, at når vi får støbt de væg, som vi er i gang med nu, så fornemmer man først rigtig de store dimensioner, der er i anlægget. Jamen at bo i siden af en byggeplads, det stiller nogle krav. Selvfølgelig skal man respektere hinanden, og det kræver en planlægning. Og der har vi et rigtig godt samarbejde med Kvæsthusselskabet, så vi simpelthen prøver at tilrettelægge, hvordan foregår vores prøver, og hvornår kan de bygge, og hvornår kan de spunse vægge, og nogle af de der ting i starten, der larmede meget. Det var klart, det var en større opgave. Men vi følger det hele tiden, og altid i balance med, vil man have opgaven gjort hurtigt, eller skal den trække sig længere ud, og med den ulempe, der så er ved det. Så det er jo sådan en balancegang, men jeg synes, det går rigtig godt. Vi havde jo det, der hed Ophelia Beach, inden det her projekt gik i gang. Og der så vi jo, synes jeg, potentialet ved den her fuldstændig enestående plads i København. Fordi vi kunne lave fodbold, VM, EM, vi kunne lave bueskydningskonkurrencer, men vi kunne også lave intimteater, og vi kunne lave balletforestilling på en stor scene, som sagt 3.000 tilskuere. Altså den der kæmpe variation, når du har en beliggenhed, der er så unik. Når vi taler livskvalitet og det her område, så må jeg jo sige, at Admiral Hotel her var faktisk det første større projekt for snart 36 år siden, hvor man også startede havnepromenaden her, som vi står på her. Og siden da har vi jo alle sammen her i området arbejdet for, at i og med at vi ligger så fantastisk sted, som vi gør, at gøre det gamle Larsens Plads, som jo var en baggård i virkeligheden til København, til det fantastiske område, som det jo i virkeligheden er. Jeg tror, eller vi er sikre på, at det er værd at vente på. Det bliver rigtig, rigtig godt for området. Det er der slet ikke tvivl om. Det bliver unikt i København, det er jeg sikker på. Før i tiden var Kastellet et af de områder, jeg synes var fantastisk at gå ned og gå en tur på. Og nu ser jeg muligheden for, at der opstår endnu en unik placering, og det er jo lige før, du kunne gå turen fra Kastellet, og så ende her som sådan en slags endestation og sidde og skue ud over havnen. Det jeg glæder mig allermest til med det færdige anlæg, det er selvfølgelig at se det færdige produkt, som man hidtil kun har set på tegninger. Og så selvfølgelig også den rummelighed, der er i at komme ind og gå i bygningen. Det bliver fantastisk. Det der bliver det helt store emne omkring livskvaliteten, og det som vi har forsøgt at skabe her, det bliver jo pladsen. Parkeringsanlægget er en ting, som vi forsøger at lave til et verdensklasseanlæg, men pladsen ovenpå tror jeg bliver helt fantastisk. Det at det ligger ude i havnen er jo noget helt unikt, som man overhovedet ikke har andre steder i København.